Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. Lørdag den 23. februar 2019 bliver den nye have ved den svenske sømandskirke indviet. Efter den officielle indvielse følger en fantastisk flot koncert med Sailor Boys under ledelse af Børge Eriksen. Vi får et genhør med de gode gamle sømandssange. Filmen varer ca. 22 minutter og er fotograferet og redigeret af Per Gunnar Christensen. God fornøjelse. Ja, så er vi ved at starte med Nordsjøbølger. Ja. Så ser vi 1, 2, 3, 1, 2, ja. Thank you.
så vil vi synge ind med en masse alle vores ord i, og det bliver både mandens ord. Det er ord, som kaptajnen morgenen gange, når de har unge mennesker med, som de kommer hver dag fælde til at høre nærmere fra, hvis det er sådan, at de indopfører sig rigtigt. Så er det hver dag fælde stærke ord, når det er besøgen, det drejer sig om. Så vi håber, at I kan høre ordene, når drengene de synger. Yeah.
Og dag vi skal have noget her i dag, hedder Strandingen. Og der er sådan lidt irsk inspireret. Oh,
han skal have. Så vil vi tage vores det sidste. Jo, det er bare meget for sent. Nej, det var det. Ja, det var. Er du klar? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så tusind tak til alle sammen. Det har været en fantastisk dag og på gensyn i haven.